og en masse penge fra far og mors lunkende kasse. Men jeg ved, at du nu ser tilbage på de 4 år, som den 10. glæde. Det har beriget dig med en masse nye bekendtskaber. Det beviser det jo i dag, hvor der er kommet en masse dejlige mennesker, og de er kun kommet for at fejre dig. Og da vi lavede invitationslisten, var det kun de aller nærmeste. Hvornår fik du så interessen for maglavningen? Jamen, det er jo svært at sige, men det var meget tidligt. Du havde jo det som alle andre børn, at det mor hun lavede, det var det rigtige. Og når mor hun kunne tjene penge på det, på at lave mad, så måtte det være det rigtige for dig. De første tiltag med at lave mad var ikke den allerstørste succes. 6-7 år gammel var du vel, da du snildt kunne bruge en brødrester. Men det gik op i flammer, da du satte sådan et knækbrød i og gav det 5 minutter. Du var dog så fornuftig at løbe efter hjælp, mens din veninde Camilla forduftede hjemad. Stor var din forundring da, at du så, at din mor kunne slukke en ildebrand med et glas sammen. Men derfra gik det kun fremad. Og vi har haft rigtig stor glæde af din magekunst. Og jeg føler, at jeg har fået en kollega, som jeg kan spørge til råds. Og omvendt, det var jeg også lidt stolt, når du ringer og spørger mig til råds. Nu skal du så finde dit ståsted i den kommende faglige verden. Og det bliver spændende at følge for os. Jeg er sikker på, at den arbejdsplads, du vil få en gang, ikke bare vil blive beriget med en god, faglig og dygtig kollega, men de vil også få en hverdag, der er fyldt med smil og sjove kommentarer. Men samtidig vil de også meget hurtigt finde ud af, at der er tidspunkter, hvor de skal træde varsel. Især tidligere om morgenen, når der er ting, der ikke rigtig lykkes for dig, og så bliver det fra dig. Fremtiden, Rikke, den er helt din egen. Der er nærmest frit valg på alle dine. Du har mange drømme på fremtiden, og jeg håber inderligt, at du vil få ført ud i livet, for det fortæller du. Far og jeg er utrolig stolte over, at du nu kan kalde dig kok, og vi ønsker dig alt det bedste i fremtiden. Der vil altid være masser af frivillige arbejde her i vores lille viks, hvis du skulle få lyst, og ikke for at træde i det, men husk rigtigt, vejen til en mands hjerte for at hænge af. Og vil lige så hjælpe mig med at give Rikke et ægte billede. Vores store, dejlige, lille Rikke, kokken, længe leve. Hurra! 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 Og så det lange. Hurra! Så er det frække. Kok. Nå. Nå, frække. Det var da det frække. Jeg filmer. Så. Jeg tror, det er frække. Det er godt. Mens I alle sammen lige er her nu, skal jeg lige sige, som jeg glemte før, at der kommer dessert efter det her. Også en hel masse lækker, som jeg håber, de har lavet. Og så kommer der natmad til. Pobonitska. Det har vi ikke engang i bord. Hej, Laura. Ah, hej. Ej, nu må jeg lige har du aldrig hørt den før, hva'? Kom, da vi så spørger.
Det er jo ikke, vel? Med filmen? Jamen, han har ikke noget med det her.